Hej. Hej alle sammen. Og velkommen til den her vlog. Ja, det er mange som er titelsvlog. Fordi vi er mange som titelsvlog på fredag. Og lige nu er det tirsdag. Og i dag har vi været inde og købe sådan nogle ting, vi skulle bruge. Ja, on Capricorn. Ja, okay, skal vi... Så vi har købt to sorte t-shirts. Så skal vi printe nogle billeder ud, så skal vi stryge billederne på. Så sådan, der er billeder af dem på, fordi at, ja. Og så køber vi sådan nok merch derovre. Ja, og så har vi også nogle hvide nederdele, vi havde på til første navn. Som jeg stikker lidt på. Og så har vi købt hårspray. En hårspray. Schwarzkopf elendt. Ja, og så har vi skal bruge både som setting spray, fordi vi skal holde, og vores hår og vores krop. Fordi vi skal skrive med tusch. Ja, vi skal skrive med tusch overalt på vores krop. Og så købte vi her glitter til ens krop også. Selvbruner, det vi skal blive. Vi har brugt sådan nogle, købt nogle tanning drops til ansigtet og en selvbruner til kroppen. Altså det er bare sådan noget creme. Ja. Det her det er så part 1. Ja, og så filmer vi. Så der skal på torsdag. På torsdag, der filmer vi også. Vi laver de her t-shirts derhjemme selv, og så på torsdag, der skal jeg ud og se efterskole, og så kommer du hjem til mig om aftenen. Og så skal vi lægge selvbruner, og så skal vi pakke tasker op. Og så skal vi sove sammen fredag, hvor vi så skal til koncert, og så det kommer i en vlog. Ja. Så det er ligesom part 1 på sådan, hvad vi sådan, altså sådan, det er det. Og så kommer der så en vlog i december. Ja, det kommer nok. Så vi kommer over i gas. Så vi køber den her Capricorn Monster Alarm. Nå, vi ses på... Ja, på torsdag. Vi ses på torsdag eller et andet tidspunkt. Yes. Hej. Der lige kørt en bil forbi. Og jeg sidder i den hele og venter på, at Aarhus kommer. Hun kommer nu. Hej, jeg er Anders kommet, og vi har lige været ved for at gå en tur i vores koncerttøj. Ja, og det var faktisk en virkelig æstetisk tur. Og vi skal til at pakke vores ting. Vi skal pakke alt i poser, fordi det skal regne, og vi ved ikke, at alt skal blive godt. Jeg tænker bare, at vi vil pakke det nu, og så er vi ikke til det i morgen, og få en mega stress på. Vi kører 7:30 i morgen. Og så tænker vi, at vi skifter ud af det her tøj, for lagt det klar. Og så finder vi ud af, at vi skal sove. Vi skal gerne til ting. Okay, jeg lige kommet i noget meget kaldt tøj, men det viser. Det bliver Agnes ved at lave Instagram. Agnes, nu pakker jeg min toilet, eller vores toilettaske. Er du klar? Så jeg har... Godmorgen, hvor er vi lige? Jeg kom gab. Er vi lige støtter? Eller er vi lige vågne? Men vi filmede ikke rigtig meget frisk. Vi filmede ikke rigtig meget i går, fordi min telefon lige tør for strøm. Men ja, nu er det jo part... Nej, nu ses vi jo bare i part 2. Det er jo, jeg tager jo... Det er nok. Den freaking ting, det der knækket.